velkommen til TV2-nyhederne. Jeg er jeres vært i aften, og mit navn er Olivia. I dagens udsendelse sættes der fokus på de tosprogede elever i folkeskolen. Der vil blive undersøgt forskellene på både fagmæssigt og socialt. Inden for de seneste år er antallet af tosprogede elever steget. Det har skabt en debat om disse såkaldte modtagelsesklasser skal bevares, eller om børnene skal i direkte normale klasser, når de begynder i skolen. En modtagelsesklasse er en klasse, som bliver oprettet for flygtninge, som har brug for intensiv danskundervisning. Der har dog været en stor diskussion omkring dette, da det kræver meget at oprette disse klasser. I Odense Kommune har man valgt at skære ned på modtagelsesklasser og i stedet sende flygtninge direkte i normale klasser, da man mener, at det er godt for deres integration i landet. Flere skoler har protesteret mod dette og ønsker at beholde deres modtagelsesklasser, da det skaber positiv spredning på skolen. Og nu sidder vi så med skolerådmand Susanne Larsen fra Odense Kommune. Hej. Hej. Og hvorfor er det, at I Odense Kommune har valgt ligesom at skære ned på de her modtagelsesklasser? Vi mener, at børnene plus familierne bliver en hurtigere del af lokalområdet, hvis man er kommet direkte ud i en dansk normal klasse. Og ved at børnene simpelthen bliver en del af det her klassesamfund, vil det også gøre det lettere for dem at blive integreret. Og fordi de bliver en del af klassen, så er det lettere for dem at begynde til sport og andre fritidsinteresser, hvilket også forbedrer deres danske sprog. Vi mener også, at det er den rigtige vej at gå i forhold til at lære dansk, fordi kontakten med danske børn vil helt sikkert forbedre deres danskkundskaber. Ja, og det var så, hvad Susanne havde at sige. I Faaborg Kommune har man oprettet en modtagelsesklasse, og så her har vi så Henriette, som er lærer for modtagelsesklassen på Horne skole. Og hvordan oplever du en modtagelsesklasse ligesom hjælper børn igennem deres skolegang? Altså ude ved os, der går vi meget op i tryghed. Og tryghed, det kommer fra tal og bogstaver. Og jeg føler simpelthen, at den bedste måde, at man kan give børn den her tryghed på, det er ved at oprette de her modtagelsesklasser. For hvis et barn ikke føler sig tryg i klassen, så vil det helt sikkert gå ud over læringen. Deres forudsætninger er noget helt andet end de danske børns. Og der er så mange ting, de skal lære, og jeg føler, at den bedste måde at hjælpe dem på, det er simpelthen igennem de her modtagelsesklasser. Ja, det lyder da bare super. Vi har nu fået besøg af folkeskolelæreren Marie, som er ansvarlig for modtagelsesklassen på Østerskolen nord for København. Og velkommen til studiet. Jo, tak. Så kan du fortælle os noget om din holdning til modtagelsesklasserne som en folkeskole? Personligt så går jeg rigtig meget ind for de her modtagerklasser, fordi jeg synes, at det er den bedste måde, at børnene kan lære dansk på, og den mest trygge måde. Jeg har en fornemmelse, at børnene ikke rigtig tør række hånden op, hvis de sidder blandt danskere, da de ligger på helt forskellige faglige niveauer. Børnene kæmper meget for at lære det danske sprog og den danske kultur at kende, men deres forældre har lige så meget at lære. Det kan derfor blive en stor udfordring at fordele med normale klasser, da det højst sandsynligt ikke kan få noget hjælp slet hjemmefra, fordi forældrene jo selv skal til at lære sproget også. Og de vil derfor bare i stedet falde ned i et helt sort hul, da det fagmæssigt simpelthen er alt for udfordrende for dem. En anden problemstilling er forældrene. Det er ikke let at få forældrene til at forstå, at de skal hjælpe deres børn med lektier, når de hverken forstår dansk eller kender til lektiehjælp. Også skolehjælpssamtalerne med tosprogede forældre er mere udfordrende end normale skolehjælpssamtaler. Det er svært, når man sidder til en skolehjælpssamtale, og forældrene ikke forstår, hvad man siger. Og når man har et akut problem med det her barn, så er det svært at formulere til forældrene. Forældrene har også ofte et helt andet syn på skolen. De ser skolen som en autoritet, hvorimod de ikke ser det som en samarbejdspartner, som det er her i Danmark. Og det er derfor vigtigt, at man får formidlet det her over for forældrene, så de forstår, at de skal samarbejde med skolen og hjælpe deres børn med lektierne. Okay, så jeg kan forstå, at du ligesom synes, at det er forskelligt rent fagligt, men hvad med rent socialt? Ja, altså i forhold til sociale, så bliver mange af børnene ekskluderet inde i klassen og bliver ensomme. Jo ældre de er, jo sværere bliver det at følge med, fordi sproget simpelthen er så kompliceret for dem med de forskellige fag. Hvis man til med lige er kommet til landet, så bliver det at kunne sproget også en rolle socialt. Fordi det er svært at følge med i, hvad de andre sådan snakker om i klassen, hvis man ikke sådan kan sproget. Ja, og tak til dig, Marie. Vi har spurgt landets 98 kommuner, om de gør noget aktivt for at fordele tosprogede børn på tværs af kommuneskolerne. Og 69 kommuner har svaret, at 29 af dem går aktivt forsøger at fordele tosprogede på tværs af kommunernes skoler.
Om det er den rigtige løsning, vil vi prøve at undersøge nærmere på. Afhængig af hvilken del vi er i Danmark, kan vi regne ud, at der er forskellige meninger til disse såkaldte modtagelsesklasser. Og nogle kommuner finder det nødvendigt at sætte dem i sådan en klasse, og andre føler det er en bedre løsning at fordele dem i de normale klasser. Og Københavns Kommune har ellers længe på at hjælpe de tosprogede børn i folkeskolen. Og kommunen har brugt 180 millioner kroner hvert år de seneste 5 år på tosprogede børn. Og de fleste penge er gået til undervisning i dansk som andet sprog på skoler med mange tosprogede elever. Hvilket jo ikke er meget i forhold til, hvor stor kommunen er, men selvfølgelig er det stadig rigtig mange penge. Men i forhold til, at der bor omkring 600.000 i Københavns Kommune, så er det ikke særlig meget. Vi har så besøg af Inger fra SF, og synes du, at det er rimeligt ligesom at bruge så mange penge på det, som Københavns Kommune gør? Altså man kan sige, at selvfølgelig er det rigtig mange penge at sætte af, men taget i perspektiv til København og deres mange beboere, så synes jeg kun, at det er det rigtige at gøre. Altså vi må hjælpe, hvor vi kan, og hvis det er at lægge en stor del af samfundets penge af, så må det være det. Vi kan ikke sidde her og brokke os over, hvordan indvandrere ikke integrerer sig, hvis vi ikke gider, eller ikke gider at arbejde, når vi ikke åbner nogle af deres muligheder. Fordi det at komme til et nyt land, det kan være rigtig svært for et lille barn. Men kun at omgås med folk, der kan det sprog helt flydende, det vil ikke sætte nogen motivation i gang. Vi skal få dem til at føle sig velkomne, og det vil kun fungere, hvis de starter med at omgås med nogen, som er ligesom dem. Ja, det var så det, Inger havde at sige. I Københavns Kommune er næsten halvdelen af de tosprogede elever så dårlige til dansk, at man er bange for, at de kan klare folkeskolen, og derfor ikke kan få nogen uddannelse. Så nu har vi fået besøg af Karl Ebbesen fra DF. Velkommen til. Tak for det. Hvad tænker du egentlig sådan omkring hele det her? Ja, altså det går ud over de andre danske elever i klassen, hvis der er nogen i klassen, som simpelthen har så dårlige danskkompetencer og ikke kan følge med, og derfor har brug for ekstra meget hjælp. Jeg synes derfor, at man skal ikke lade dem komme videre til første klasse, hvis deres sprog ikke er til. De skal simpelthen gå 0. klasse om. Og jeg synes, de skal i det mindste kunne forstå, hvad læreren siger, før de kan komme videre til første klasse. Mange børn er derfor bagud helt fra starten af, og når simpelthen ikke at indhente det her inde i 9. klasse, fordi de fra starten af var bagud. Og derfor synes jeg, det er vigtigt, at man går ind og hjælper, inden det er for sent. Jeg synes også, at forældrene skal inddrages meget mere, og man skal fortælle om barnets udfordringer, og de skal simpelthen være en del af det og hjælpe barnet, så skolegang bliver så nemt som overhovedet muligt for barnet. Ja. Og det var så tak til Karl.